Se hvor dygtig han er, selv. Jeg går ned på avisen og teaser. Ej, hvor er han en dygtig dreng. Han var så dygtig, han går ned på avisen og teaser. Og teaser er så fin. Han bliver lidt mod røven, men jeg kan stå op og tease lille skirik. Og så tilbage i fisbussen. Nej, hvor er man blevet dygtig. Hvem er de andre hundehoveder? Kan I med på film? Må jeg godt lige vågne lidt op, så jeg kan blive filmet. Så, der kom mor. Kan I se det? Så blev det godt at vågne. Så gider jeg ikke. Tak. Slip den så højt, så gider jeg ikke. Så kommer mormor, og så bliver man glad. Og så kommer mormor. Ja, man bliver meget glad.